Hej, så kan I se her, det er Andreas' vest. Den er ikke særlig stor. Den er sådan en lille dværg. Det er nogle forskellige lag stof. Vi har valgt at bruge noget rigtig stærkt stof indeni, og så noget lidt mere pyntestof udenpå. Pyntestoffen, det er jo altså det her stof, der skal sætte udenpå. Det er jo nok noget, I skal købe selv, angående hvad farver og sådan noget, I godt vil have. Det skal jo huske at være sådan lidt middelalderagtigt. Så skal I købe kantbånd. Andreas har brugt lilla, og det er jo fint til ham, synes han. Jeg har brugt sort, og kantbånd, det er jo sådan noget, der bare lige er vippet rundt om, og så kan det syes i vejen. Der skal man bruge 8 meter cirka af det, for de skal jo hele vejen rundt om ærmerne, rundt om hernede også. Sådan her. Så skal I købe nogle spænder. Læder, det har vi, og nitter har vi. Så skal I købe nogle spænder. Hvis I vil have 2 spænder foran her, så skal I købe det. Så skal I købe en god, kraftig spænde til det her. Hvis I ikke vil have bundet op i snore, det er jo lige måde, så laver vi bare noget andet stykke læder og sætter på. Det her, det er nittet lidt på. Det er en af de første veste, vi har lavet, den her. Og den har vi nittet lidt forkert på, fordi det ville være fedt, hvis den kom i det her styrkebånd, der var her. Her kan I godt se, der er noget styrkebånd. Der har jeg noget, og der skaffer jeg selvfølgelig noget mere. Så det I skal købe, det er, I skal købe jeres pyntestof. I skal købe den farve kantbånd, I godt vil have på. Og så skal I købe en spænde. Ellers skal jeg nok sørge for at få fat i andet. Vi har masser af sådan noget forskellige stof til at proppe ind i. Stærk stof. Og så har vi, og så kan jeg godt finde noget af det der. Det har jeg selvfølgelig noget, der er bredere. Så kommer der sådan noget, det er der ikke i den her. Det var Benjamin Tarp, der sagde, at der skulle sådan en bånd i her. Og dem har vi også købt noget af, og det har vi også masser af. Så skal I tænke på. Rigtig lækker at gå rundt i. 1 meter pyntestof. Det er det der smukke noget, der er middelalderagtigt, skal I købe. Hvis I køber 10 meter af det der, det koster 5 kroner meteren eller sådan noget. Og så hvis I køber nogle spænder, hvis I vil have spænder i. Sådan er det. Så får vi en hyggelig dag ud af det. Nu skal vi gøre det pænt. Så får vi en hyggelig dag ud af det.